God aften alle sammen. Danmark er blevet en krigsførende nation. De danske soldater vender hjem i kister, andre mister arme, ben, hænder og fødder eller en del af sig selv. Antallet af sårede og psykisk skadet stiger og stiller soldaterne, de pårørende og vores samfund over for hårde udfordringer. Har Danmark det fornødne beredskab til at tage sig af de soldater, der vender hjem fra krig? Mit navn er Margrethe Nielsen, og jeg sidder her med Peter Simonsen, en dansk soldat, der har været i krig i Afghanistan og i Irak. Peter har mistet sin højre fod, oplevet kammerater blive alvorligt såret og har lidt af posttraumatisk stress. Peter, hvordan er du blevet modtaget, da du kom hjem? Jeg er ikke blevet modtaget særlig godt. Hvorfor ikke det? Fordi jeg kom hjem, og det eneste min familie, mine venner eller fremmede kunne se, var, at jeg ikke havde en fod. Jeg blev aldrig spurgt til, hvordan jeg havde det indeni, og foden, som jeg ikke har, er åbenbart meget vigtigere, end hvordan jeg har det sådan psykisk. Har stress eller depression påvirket dig mere end de fysiske skader? Det har det i hvert fald. Det er jo bare en fod, som man kan erstatte med en protese, og dermed genoptrænes, så man kan gå igen, men det psykiske er langt værre. Jeg bliver aldrig den samme person, som jeg var før. Hver gang jeg lukker mine øjne, får jeg mareridt, og jeg kan ikke føle mig sikker længere. Ofte ved jeg ikke, hvad jeg skal stille op med mig selv. Men fik du ikke hjælp af psykologerne? Nej, de har siddet bag deres skrivebord og ventet på, at jeg dukkede op til samtalerne og møderne, som jeg ikke kunne overskue. I stedet for, at de kom til mig og rent faktisk viste, at de ville hjælpe. Jeg følte bare ikke, at de tog mig seriøst. Hvad kan Danmark gøre for at få de psykisk skadede på benene igen? Det vil være en stor hjælp, hvis de gad at komme til mig, i stedet for, at jeg skal tage hele turen over til dem. Ved at jeg skal tage over til dem, føler jeg på en måde, at det er min egen skyld, at jeg er syg, og at jeg derfor selv skal bøde for det. Og det synes jeg selvfølgelig er uretfærdigt. Fortsætter kampen, selvom du kom hjem? Ja, det gør den i høj grad. Tak for, at du ville komme og dele din historie sammen med os. Så vi håber, du har en rigtig godt fremover. Tak.